Jeg er Lilian Katrine Kofod, CEO og founder af Venture. Jeg vil i den her korte video give indblik i, hvordan hjertet af et ventilationssystem ofte er opbygget. Et mekanisk ventilationsaggregat er en lukket kassette, der skjuler teknikken. Ventilationsaggregatet udskifter den forbrugte rumluft med udeluft. For at få balance i lokalet, suges der lige så meget luft ud, som der blæses ind, og den udsugede luft føres igennem aggregatet og ledt ud til det fri. For at kunne styre luftretningerne er der opdelt 4 luftkamre. For at kunne udnytte energien optimalt fra udsugningsluften til indblæsningsluften indbygges en temperaturveksler, der udveksler energi fra varm til kold. Her vises, at den varme, fugtige udsugningsluft bliver ledt igennem varmeveksleren. Den udsugede luft bliver kølet ned af den indblæste kolde udeluft. Og omvendt bliver den kolde udeluft opvarmet tilsvarende. Det er her, man taler om en varmevekslers virkningsgrad. I Europa er der krav om mindst at udveksle 70% af temperaturforskellen. Nedkølingen af udsugningsluften giver kondensdannelse i kolde perioder. Derfor er der brug for et kondensafløb, der tilkobles afløbet. For at kunne transportere luften er det nødvendigt med en ventilator. Ventilatoren tilfører luften et tryk, der skal overvinde de tryktab, hele systemet har. Større tryktab giver større energiforbrug til driften af ventilatoren. Til beskyttelse af luftbårne forureninger og tilsmutsning af de tekniske komponenter indbygges luftfilter på både udeluftsiden og udsugningssiden. Det er filtret på udsugningssiden, der bliver tilstoppet først, hvilket indikerer vigtigheden i at have et effektivt luftskifte. Til temperaturstyring kan der indbygges en varme- og en køleflade. Der er også mulighed for at regulere på luftens fugtighed. Ofte er der af sikkerhedsmæssige hensyn installeret spjæld til at kunne åbne og lukke for aggregatet. Videoen er udarbejdet med henblik på at give en forståelse for, hvordan det mekaniske ventilationsanlæg fungerer i et ventilationssystem.